Jeps, nu skal vi se på acceleratoreffekten. Og hvad er det så for en størrelse? Ja, her skal vi først sige, hvad er det egentlig, I kigger på? Det er en fabrik, der fremstiller foliebrikker. Eller foliebakker hedder det. Og den kører på fuld kapacitet. Den fremstiller, alle maskinerne fremstiller for, skal vi sige, 25 millioner kroner hver. Fordi der er en efterspørgsel på 100 millioner kroner i foliebakker til den her fabrik. Vi har lært, eller det har du sikkert lært, ved en finanspolitik eller en ekspansiv finanspolitik, så vil efterspørgselen øges, og produktionen vil derved også øges. Man vil ansætte nogle folk til at fremstille, her i det her tilfælde, foliebakker. Og der vil produktionen så øges, og flere folk vil blive ansat til at fremstille de her foliebakker, og derved øges så også lønnen for husholdningerne, og derved øges efterspørgselen endnu en omgang. Det er jo det, man kalder multiplikatoreffekten. Men en ekspansiv finanspolitik har også en anden effekt. En effekt, der giver sådan et ekstra kick, et ekstra boost på, den her ekspansive finanspolitik, der sætter ekstra gang i økonomien og pumper ekstra flere penge ud i det økonomiske kredsløb. Og den effekt kaldes acceleratoreffekten. Det står deroppe. Ja, og hvorfor så det? Jo, vi har de her 4 virksomheder, og de fremstiller altså foliebakker på fulde drøn for 25 millioner hver, 100 millioner kroner i alt foliebakker fremstillet. Så kommer der en øget efterspørgsel, lad os sige for nemmheds skyld, på 25 millioner. Der er højkonjunktur, og folk er vilde med foliebakker. Og en producent vil jo gerne udbyde det, som der bliver efterspurgt, det er det, de tjener penge for, det er det, de lever af, så de skal fremstille nogle ekstra foliebakker. Så de køber en ny maskine. Den var der. Sætter vi lige herover. Gør lidt mindre. Der har vi så den nye foliebakkemaskine, og den fremstiller så for 25 millioner kroner foliebakker. Og så derigennem er produktionen øget, og derved også gives der mere løn til medarbejderne. Der bliver ansat flere, men det er ikke den effekt, der er sådan set acceleratoreffekten. Acceleratoreffekten, det er, at når produktionen udvides, så udvides kapitalapparatet. Og hvad betyder det så? Jo, den her maskine, den er ikke gratis. Den koster måske 100 millioner kroner. Og de her 100 millioner kroner, som der skal gives for den her, jamen den låner virksomheden og sætter i virkeligheden ved at efterspørge den her maskine en masse folk i arbejde. Fordi den her maskine, den skal jo fremstilles af nogen, den skal svejses, den skal bores, den skal sættes sammen, den skal køres ud på fabrikken, der skal måske bygges et bygning omkring, eller der skal bygges en fabrikshal for, at den her maskine kan stå i den her, ikke? Så for at udvide produktionen 25 millioner, så vil virksomheden på kort sigt bruge en masse penge. Her har vi sagt 100 millioner kroner at købe den her ekstra maskine, og derved kommer der også et ekstra indspark til det økonomiske kredsløb. Der pumpes ekstra flere penge ud, fordi virksomheden låner en masse penge til at købe den her ekstra produktionsapparat. Så det er sådan set det, der kaldes acceleratoreffekten. Det er, at den ekstra effekt, det giver, at produktionen udvides som følge af en udvidelse af efterspørgslen. Det er de penge, som virksomhederne bruger på at købe hos andre virksomheder nye bygninger og lave, nye veje omkring fabrikken, lave nye maskiner, købe nye kontorer. Alt sådan noget her sætter ekstra meget gang i det økonomiske kredsløb ved en ekspansiv finanspolitik.
Desværre er den her effekt kun kortvarig, når den her og ikke så lang, går ikke så langt som eksempelvis multiplikatoreffekten, som fortsætter flere omgange, fordi lynhurtigt, når den her maskine er bygget, og bygningen omkring fabrikshallen er bygget, jamen så sker der ikke yderligere investeringer. Så acceleratoreffekten er altså en kortsigtet effekt, men giver altså stadigvæk et ekstra boost til økonomien.